Her vil lige lidt grønlandsk kaffe her. Henrik, hvor der nok viser bordet sande glæde. Så, vi må heller lige fortælle, at den der whisky og kalur her, den står for landet. Du vil ikke tage dig af, hvad han sagde sidst, Peter. Fordi at, jeg har lavet flere grønlandsk kaffe, han kommer til at drikke helt til det. Så whiskyen og kaluren, det står for landet, grønne landet. Og olien, siger man, symboliserer den, eller kaluren symboliserer den olie. Man forventer snart at hive op. Den har været der længe, men den har været for dyr at hive op. Kaffen kommer i om lidt. Det symboliserer den mørke tid, vi har heroppe på polarnætterne. Og den mørke tid, vi har fra december til februar, hvor vi render rundt i mørket og bliver zombie. Sådan det. Og vi gør lidt hurtigere. Flødeskum er selvfølgelig isfjeldene. Det hedder ikke bjerge på Grønland, det hedder isfjelde, også dem ude på land, ligesom i Norge. Og så staver vi noget nordlys. Ja. Ui. Så vær venlig lige at tage den første slurk uden sugerør, så I ligesom får grammagen og den kolde flødeskum. Og kaffen, så smager det rigtig kanon. Takkerne. Værsgo. Og godt. Mange tak. Sådan. Copyright. Henrik Grønland. Yes. Skål. Skål. Den holder altså bare.